Jeg hedder Mads Axelsen, jeg er 22 år gammel, og jeg er radiovært på P3 og på P6. Jeg synes, det er et rigtig godt, spændende og varieret program, der er i år. Der er en hel masse forskellige nuancer af film, som man kan dykke ned i. Jeg vil rigtig gerne anbefale et par film fra dette års Copenhagen Pics. Jeg vil gerne fremhæve en film, der hedder Gerontophilia, som har fanget min opmærksomhed fra første øjekast. Det handler om en ung, smuk fyr, som har en pigekæreste. Så får han et sommerjob, hvor han bliver ansat på et plejehjem og forelsker sig bare helt hovedkuls i en af de mandlige beboere på det her plejehjem. Got a soft spot for geezers. I was even married once, if you can believe that. You make a great lesbian. If only. Den glæder jeg mig rigtig meget til at se. Den ser ud til at være helt vildt charmerende. Jeg har fulgt den kanadiske instruktør Xavier Dolan i en del år efterhånden. Og han er sådan blevet kendt for at lave sådan nogle lidt homoerotiske, meget simple film, som har været på sådan et DIY-budget. Og på Copenhagen Pics i år kan man så opleve en film, som han for nylig har lavet, der hedder Tom at the Farm, hvor det er meget tydeligt, at budgetterne ligesom er blevet lidt større. Han har haft lidt flere penge og gør godt med, og det klæder ham enormt godt, synes jeg. Filmen Tom at the Farm synes jeg, man skal tage ind og se, hvis man har lyst til at se bagsiderne af en hemmelig kærlighed. Den er smuk, den er besættende, den er uhyggelig, den er spændende og den er fuldstændig fantastisk smuk. Den synes jeg bestemt, man skal tage ind og se. Musikprogrammet på Copenhagen Pics i år synes jeg, der er virkelig fedt. Særligt vil jeg gerne fremhæve en koncert med en ny dansk punkgruppe, der hedder Shiny Darkly, som jeg aldrig har oplevet live. Det tror jeg, der bliver vildt fedt. Og så er der en fyr, der hedder Loke Rabeck, som skal lave nyt lyddesign til en gammel stumfilm fra 1921, som jeg tror, der bliver virkelig interessant. Han er en karikeret og sej fyr, ham her Loke Rabeck. Copenhagen Pics har et program, som har så mange nuancer i sig, så jeg er overbevist om, at der er noget for enhver smag. Og personligt glæder jeg mig virkelig meget til at gå på opdagelse i alle de her film, som jeg sikkert aldrig ellers vil komme til at kunne se i en biograf. Så det er en helt unik mulighed for at se nogle fantastiske film.